Ja, ved du hvad, hun er 5, fordi... Ja, men de er så... Nej. 5 måneder gammel, charmerende baby. Herlig type og størrelse. Robust og stadig feminin. Kom. Den er her. Feminin hoved. God længde på næspartiet. Udtryksfulde mørke øjne. Samarbejde, du. Med tiden lægge bedre til. Stabile vinkler bag. Og så ødelægger jeg det. Nej, det er det der, det er skidt hele vejen. Hvalpepels. Med begyndende hård struktur. Ja, den bliver god heroppe i flasken. Ja. I øjenfaldende farve. Velsøjneret. Selvstændigt temperament. Vil du tage hende lige frem? Lige tilbage. Det er et godt ord. Bevæger sig med kvikke skridt og en herlig attitude. En meget lovende ung dame, der nok selv skal bestemme far. Det er en hæderspræmie, selvfølgelig er det. 5 måneder gammel baby tæve her. Type, herlig størrelse, feminin hoved. Jeg kunne tænke mig alle bedre til, det er når man er 5 måneder gammel, er der ikke spist så meget ned. Så herlige bevægelser. Hun skal nok komme frem i verden, men det bliver helt bestemt i hendes tempo. Bedste baby og et HP. Tak skal vi have. Ja, det er mig, der har juniorhandlen, så du er velkommen. Godt. Og det er mig, der har juniorhandlen. Han er lige blevet. Dygtig dreng. Det var sådan, du ved. Ja. 9 måneder gammel. Robust, ung han. Med gode rektangulære proportioner. Ja. Se tekee varmaan juoksuja. Niin, se tekee. Sen takia sekin oli kiinnostus. Maskulin hoved. Med god længde på næsepartiet. Omvendt saksebid. Særlig form på skallen. Elegant hals. Ja, hvor godt har en anelse fremskudt i sin skulder. Men det kan vi godt lide. Vi går nu. Ja. Så længe forbrug er der. Skal endnu stabiliseres i overlinjen. Ja, det er en junior. Skyder en anelse op over lænden. Både i gående og stående. Det gør det godt, hun er. Ja. Velansat og båret hale. Allerede med flot papirbusk. For alderen herligt forbryst. Gode benstammer. Kattepoter. Du sagde ikke noget efter lige fra? Nej. Jo, så skulle du komme tilbage igen. Ja. Jeg kunne ikke tro, om du sagde, at jeg skulle rundt også. Nej. Det har jeg set.
lidt bedre til. Tilpas vinkel i bagparten. Prøv lige at tage ham en lille runde. Bevægelserne vil blive stabiliseret med mere udvikling. Velstandgjort pels. God hård struktur. Tilpas med underuld. I øjenfaldende farve. Velsøjneret. Velpræsenteret. Kærligt. Selvstændigt temperament. Han er 9 måneder gammel. Ja, han får det ikke selv, og han får sit CK. Her har vi en 9 måneder gammel handhund. Når man er 9 måneder gammel, så er han er en hund. Jeg kunne godt tænke mig, at de her skuldre, de var en anelse bedre tilbagelagt. Jeg kan også se i hans bevægelser, der bliver sådan en lille smule uro i hånden. Alt rundt godt gerne have en anelse bedre. Overlinjen skal også være en lille smule mere stabil. Han er 9 måneder gammel. Der er masser af tid til udvikling, så han får sit CK i dag. Nej, nej. Stor gammel maskulin handhund. Harmonisk og robust. Det kan du lige gøre en anden dag, ikke? Fin størrelse. Maskulint hoved. Næseparti. Af god længde. Flot. Lige. Omvendt saksebid. Se om det er rigtigt. God skalle. Og velplaceret øre. Smuk behæng. Stærk, let buet hals. Giver ham en elegant holdning. En til fremskud i sin skulder. Veltillagte albuer. Overlinje. Landsat og båret hale. Stærke benstammer. Kattepoter. Velvinklet bag. Lige tilbage. Ja. Nej, nej. Bevæger sig med et fint fremgreb. Jeg kunne dog ønske mig en anelse mere entusiasme. Men man er jo en tibeto. Dejlig velstandgjort pels. Af hård struktur. Herligt temperament. Velpræsenteret. Og han får sit ikke. Her får vi lidt, nu begynder vi at blive vokset herovre. Her har vi rektangulære proportioner.
Herlig stærk i sin ryg. Albuerne ligger dejligt tæt ind til brystkassen. Herligt maskulin hoved med god længde på næsepartiet. Og en helt lige, totalt omvendt taksebid. Bravo. Herlig pels. Velpræsenteret. Excellent med CK. Med CK. Det sagde du så. Nej, vi står bare her og venter. Og det skal I jo også. Excellent 1 med CK. Vi har 2 championpladser fremme. En veteran, han. Nå, og hvor ung er den? Han er kun 13 år, 4. Ja. Prøv at høre, jeg minder lige om, hvad der står i hundeloven. Når veteraner de går rundt, så skal man klappe med 2 hænder, der rører hinanden. Det er en mega god lyd. En lille runde op på bordet. Kom så. Jeg skal tisse. Så går du pænt. Du kan jo 13 år gammel. Velholdt. Og stilig. Maskulin hoved. God længde på næsepartiet. Veteran. Smukke, ovale, mørke øjne. Herlig skalle og velplasserede ører. Stærk, elegant, letbundet hals. For alle en stærk overlinje. Kom så her. Kom så. Ja. Kom så. Gå pænt. Nej. Kom så. Vel ansat og båret hale. Kom så. Nej. Kom så. Sådan skal det være. Du bestemmer selv, skat. Sådan skal det være. Ja, det skal du. Fine vinkler både for og bag. Herlig pelsstruktur. Flot at holde en hund i den alder. Så fin en pels. Cadeau til ejeren. Bevæger sig med alderens visdom. Det er let. Og den flygt, han har oparbejdet gennem årene. Han ved, han er fra Tibet, og der bestemmer kun han. Tillykke, smukke veteran. Godt! Hvad vil du give, dame? Jeg vil fandme give det hele. Det er godt. 13 år gammel for lige at til. Hvis man havde så flot hår, når man var så gammel. Herlig model. Bevægelserne. Det gør han med den kløgt, han ligesom har oparbejdet igennem hele livet. Så det passer ham ikke at gå, så går han ikke. Så en herlig model, der får sit CK og sin titel. Han er veteranchef. Vi debatterer lige om klubveteranfærd. Han tager det jo ikke fra nogen. Jeg bare giver mig klubveteranfærd. Jeg kan ikke det. Og vi skal bruge juniorklasse 11.05. 11.07 8. klasse. Mangler en 8. klasse. Kommer herude. Han kommer her. Otto. Kom så. Og du har en lille, en åben, 2 champion og en veteran. I tak. Så hele vejen rundt. Er I klar? Ja.
er klar. Ja, vi er klar. Godt, kom. Hold afstand. Kom så. Er det godt for pænt? Vi går en gang til, Kirsten. Hvad sagde du? Nej. Nej. Kirsten sagde nej. Kom, skat. Kom. Så. Nej, kom så. Kom så. Kom så. Nej, kom. Nej. Det er altså et godt tissested. Jeg tror, der er et eller andet lige der. Kom, nej, kom så. Det er som om, du tror pænt. Ja, det lader du som om. Ja, tak. Vi faker det lige. Nej, kom så. Nej. Og han galopperer meget. Fordi græs. Han har nok haft noget på, ja. Niks. Prøv at jeg bestemmer. Fancy. Han skal nok skrive på ham. Ja. Ja, ja, det gør du. Ja, ja. Bedste kat bliver katalonnummer 109. Og vi bliver også højlyder. Bedste kat 2, 1108.
Nå, det er godt, du lige sagde tøjet. Tak. Hun vil gerne tage billeder af dit tøj. Hun siger pænt, jeg skal. Vil du holde på tierne? Vil du ikke bare vente? Det kan du gå i morgen. Gæsten har 4, 11.05. Jeg skulle lige have fanget en og jeg tænkte, måske slappe af. Sorry. Smile, smile. Tillykke, Lisbeth. Fik du det hele? Vi tager en lille runde. Hvis ikke hun er lagt sig til at sove. Jamen, jeg læser i hende. Kom, ja. Kom. Så, du kunne sige det godt. Du må gerne holde klar. Det må I selv om. Der bliver bedst i ramme. Lige det for mig. Ja. Nu havde hun nogen at gå bagefter. Nej. Hvad? Er der ikke også en guld til næste jul? Det har du nok fået, har jeg fået. Nummer 11, 11, 18. Okay. Hvis I kan klappe med mere end 2 hænder, så skal I lige tage og gøre det. 13 år her, fantastisk kondition. 10 år her, også fantastisk kondition. Den her farve, hold i den her kondition, i den her alder. Spidseklasse rundt. Det var godt. Du kan lige være ude i skylder. Afspisning, jeg skal have lidt mere. Nummer 16. Hun kommer i sige, No, she's not coming. Jo, jeg går ned til hende nu. Nej, det gør så ikke. Forhåbentlig da. Kommer hun eller hvad? Hvad? Rikke, kommer hun? Ja. Hun var godt klar over det. Det var godt. Tak for kaffe. Hun vil simpelthen fange ham, når hun skal gå bag os.
Ja, jeg er lige præcis 6 måneder i går. Excellent. Uden til god. Men også interesserede damer. Ja, så det er det. Kigge, hun vil fange bøde. Ja, lige et par sekunder på scenen på det. De er hurtige. Det er 5 minutter siden, vi var derinde. Ja, nå, jeg gider ikke. Det er så sjovt, at du gør det. Det er jo ikke noget til at stå sådan der fra det ene og låse det gjorde rundt så. Man kan ikke være med det. Vi når det ikke. Nej, ja, der er skygge heroppe. Anna kigger på, hvem er dømt, ikke? Jamen det kan jeg også gøre, ja, men det går stærkt herinde. Vi når det ikke, Anna. Han er ved hende. Nej, vi har ikke set kritikken. Nej, hun vil altid fange ham, når de skal gå sammen, fordi hun skal gå bagerst. Så det duer ikke. Men vi sælger hende, kommer ikke ud. Vi beholder bøller, så ja, det gør vi. Så det bliver også ham, der kommer på valget. Det var derfor, jeg ikke skrev navn på. Jeg vidste ikke, hvem det skulle være. Det er Susanne, skal snakke. Ja, der er ikke flere. Ja, men Anne, det er fordi, at der var dommeraspirant på den første. Eller en, der observerede i de første par racer, ikke også? Ja, det var hende der, Kirsten Petersen, der var den rødhårede der. Hun skulle observere de første par racer. Ja, så lige pludselig går det jo stærkt. Jamen, det gik sådan, når Bølle han blev. Men der er bare kun Bøller på det. Ja. Jeg ved det ikke. Men det er det er en god plads også. Det skal du bare være. Nej, ingen skal vise tænder, når det går. Og hans underkæbe er lidt, men altså, vi regner med, at det kommer, når det bliver. Altså i voksningen, ikke også? Men lige nu er hans underkæbe langt fremme. Det er for de to. Excellent. Jeg vil godt sige, at tjekke, han er 20 og 21. Det var dejligt. Og sådan her til morgen, det var sådan en atypisk morgenforhold for Bølle og Gille. De er jo vant til at række ud og tisse og skide og alt muligt. Og der er så vådt derude. Så vi var lige ude at tisse. Og så kom de ind og fik det, og så satte Bølle, som han havde skidt inden, at det havde jeg bare ikke opdaget. De var inde i buret. Det kan vi godt. Så kom de slet ikke ud. Jo, de var ude. Jo, de var ude igen, ja. De skal jo ud og tisse. Det var ikke noget typisk morgen. Det er også begge to tisser. Bølle havde tisset.
Boldklubbens opdrætterseminar i går. Ja. Hele dagen. Det var i Jylland. Hold da. Så nu hedder hotellet Pejsestue. Pejsegården. Pejsegården over der. Hvor er Pejse i Præstrup? I Præstrup? Ikke så langt væk på Silkeborg. Præstrup. Den her Pejsegården. Og fint, det laver fint mad og alt muligt. Det er godt sted. Det var også det sidste år, hvor vi gjorde det. Ja, jeg synes, det er lidt kedeligt i år. Hvor er det kedeligt? Ja, det synes jeg. Det sidste år, det fik vi dyrlægen og klar om, at vi har mange bokajsnit, og så hvor mange handler der har været, og mange tæver der har været. Det var det der. Det er så utroligt. Og hun hele ned. Excellent, madsikre. Kan han bruge noget? Det kan du heller ikke bruge. Altså, hun kan ikke komme af med noget. Der er 20 inger. I er farligt lidt. Det er da hverken borderkold eller selskab. Så er der Jeg har fundet bedste han. De små lasager. Det er ikke med. Du skal lige holde afstand nummer 2. Kommer jeg op på nummerne hen for mig? Ja. 1, 2, 3 og 4. Et af de har 20. Jeg kan godt mærke, at hun er så meget efter, at hun er blevet nu, ikke? Ja. Ja. Så er der dobbelt op. Så klar. Jeg er kun en gang tilbage til